Lad os prøve. Min stykke 5. Det kan umuligt være lige så slemt som i år. Og så den her gang, den i peanuts. Det smager faktisk rigtig godt. Det er ikke sådan stærkt på nogen måde. Nå, den smager ganske mine peanuts. Bare lidt mere krads i det. Ja. Jamen, vi ses jo her igen i morgen, så det er jo ingenting mere. Jeg vil have det fra i går.